Så tager vi lige igen. Jeg får lige løgn. Vi skal ikke holde vejret, mand. Åh, min knæ. Skal du kigge ind i kamera? Skal du kigge ind i kamera? Jo. Åh, ja. Hold det bare igen, altså. Ej, vi gør det. Ej, vi bruger ikke solen nu. Det er skide godt. Hvad gjorde vi altså? Send anden der. Fuck, det er godt. Nej, for jeg tror, det er bare fint, den her. Skal jeg have den eller hvad? Jeg har nogle ret små kasser i forhold til det, Cecilie Hoder. Det gør det ikke komme. Optager du? Ja. Nå? Nej, men jeg skal bare lige indstille kameraet sådan så. At det passer. Men du har vel også set. Wow, det skal du også lige have væk. Kører du stadigvæk? Ja, den kører. Nå? Skal jeg se den her kamera? Det er den her nede. Kan man se den her kamera? Nej, det kan jeg ikke. Nej, okay. Super, så kan jeg lave godt. Og klokken går 1.0. Den tager vi. Hvem er det, der prøver nu? For satan. Hvad er det dig? Det var jeg troede, det var Har vi en film? Ja. det var det der. Okay, vi prøver at tage den her. En lille smule Bornholm, især helt omkring de østlige. Til Bornholm, det er hvor det er. Ja, der er nemlig 2 scenarier, der kan udspringe sig. Det ene, det er, at det bliver ligesom det har været alle de andre dage. Jylland i øst, vest, Jylland i vest. Jylland i midt og Sjælland i øst. Og så er den anden. I de østlige legne, der kører sådan en lille regnerfærge herovre, som der sejler tut fra Østrig til Rønne. Det er en meget lokal færge. Den er dejlig. Den tager cirka en time herfra herover til. Så tager det cirka en halv time i bil og kører herfra og herover til. Jeg kunne godt se, at hvis vi nu skulle have snakket omkring Bornholm hele aftenen, så kunne det godt være, at jeg skulle have taget den og så størret op til et lidt større kort, så man lidt bedre kunne finde ud af, hvad det var, man skulle. Men det gjorde jeg ikke. Jeg valgte i stedet for at tage billede af hele Danmark og Sverige, fordi på en måde, så er vi jo lidt i familie. Og det her på video. Faktisk. Hej. Hej og velkommen til TV2-bæret. Yes, vi prøver igen. Hej. Med udsigt til Odense midt på Fyn, og ellers bare Sjælland i vest. Øst. Ligger øst. Sjælland ligger øst. Ja. Det er rigtigt, ikke? Ja, det er stødt. Så er den også meget ligesom i dag. Vi har Sjælland. Jylland. Det er vest. Fuck, man, jeg kan ikke snakke mere. Jeg ved, det tøj af. Giv mig noget tøj på, mand! Noget, der kan ligne en ulvejæger. Ja. Onsdag er også ret stabil. Fuck, nu gider jeg ikke mere. Det skal vi sætte på. Der kører den bare. Onsdag er også ret stabil. Au. For at sprede duften bedst muligt er det bedst. Ja, jeg prøver bare. Altid virker. Yes. Her bruges fakse. Fakse på en ny. Yes, der er en myre på. Det skal du ikke have det af. Kan du lige introducere dig selv? Jamen, kan du lige... Lad mig kigge. Jensen, står du her? Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Jeg hedder Jens Mus. Vi går i gang med saven.
så så kan vi... Fuck. Okay, fuck it. Der filmer noget. Jeg filmer det. Okay.